I Kina er 16 politibetjente blevet dræbt i et terrorangreb. Betjentene blev dræbt, da to mænd gik til angreb med håndgranater og med knive. Angrebet fandt sted ved en grænsepost her i Xinjiang-provinsen. To mænd kørte en skraldebil mod grænseposten, kastede granater og angreb med knive. Det er endnu uvist, hvem der står bag dagens angreb, men en gruppe, der kalder sig Tyrkistans Islamiske Parti, har tidligere offentliggjort denne video. Gruppen truer med et terrorangreb mod OL og har kombineret billeder af det olympiske stadion og en eksplosion. 4 dage før OL er 100.000 sikkerhedsfolk udstationeret for at forhindre terror. Myndighederne anser islamistiske separatistgrupper for at udgøre den største risiko. De kinesiske myndigheder siger, at de allerede har forhindret flere terrorangreb.